Nu har jeg strikket rib så langt som jeg skal. Og jeg har inddelt maskerne ved hjælp af de her maskemarkører. Så jeg har 4 masker fordelt, hvor jeg har en maskemarkør foran og efter de her masker. Og så er jeg klar til at starte og strikke mine indtagninger for at forme huens top. For at indtegningerne skal blive pænest, så laver man nogle indtagninger, der hælder den ene vej, og nogle indtagninger, der hælder den anden vej. Så jeg starter fra omgangens begyndelse og strikker den her maske mellem markørerne ret. Og så skal jeg lave min første indtagning. Og det er en indtagning, der skal hælde til højre mod maskemarkøren. Og for at lave dem, så skal man bare strikke 2 masker ret sammen. Så i stedet for at strikke en maske ret, så strikker man begge masker ret. Ligesom man ville have gjort med en almindelig maske, bare igennem begge masker. Og så har man reduceret de 2 masker til en maske. Så skal man bare strikke rib almindelig, til der er 2 masker tilbage inden maskemarkøren. Nu skal jeg lave en indtagning, der hælder mod venstre. Og den laves ved at strikke 2 masker drejet ret. Og det gør man ved at tage den højre pinde ind i masken bagfra. Så i stedet for at strikke den almindelig ret sådan her, så skal man strikke den i det her maskeled på bagsiden af pinden. Så man strikker de her 2, henter tråden og ud igen. Og sådan har man lavet en indtagning, der hælder mod venstre. Når man har lavet nogle indtagninger, så bliver maskeantallet jo mindre, og derfor skal det blive svært at strikke med rundt på rundpinden. Derfor skal man bruge Magic Loop teknikken. Og det gør man ved at tage den her wire ud igennem maskerne. Sådan her. Det er ikke så farligt, hvorhen man gør det, men når man gør det, så kan man nemlig nemmere komme til at strikke de her masker, der ligger på pinden. Mens nogle masker ligger her og her. Så det jeg nu vil gøre, det er at strikke ligesom tidligere med indtagninger og rib, indtil jeg kommer på enden af pinden her. Og så skal jeg vise, hvordan man gør så. Nu har jeg strikket de masker, der var på den her pinde. Og så vil jeg tage min strikpind igennem alle maskerne sådan her. Så vil jeg igen trække wiren ud imellem nogle masker her. Og det samme med den anden pinde. Så kan jeg trække den ud her måske. Så skal vi lige have den maskemarkør her. Og så kan jeg igen strikke de her masker ligesom almindeligt. Og sådan bliver jeg bare ved hele vejen. Nu har jeg lavet så mange indtagninger, sådan at jeg har det maskeantal, jeg skal bruge, inden jeg skal afslutte mit arbejde. Og for at afslutte, så skal man bryde garnet. Vi har sådan en tråd her. Bryder man garnet, så skal man bruge en ølnål. Så man tager tråden igen. Så skal man altså trække den her tråd igennem maskerne. Så det gør jeg ved og i stedet for at strikke maskerne, så tager jeg dem bare over på tråden. Sådan her. Sådan. Og så fjerner jeg maskemarkøren. Og så tager jeg de andre masker over på den her ølnål. Fjerne maskemarkøren.
Og så kan I drikke ølnålen igennem de her masker, og så vil de komme på tråden. Og det gør jeg med alle maskerne på omgangen. Når man skal hæfte enderne, så vil jeg bruge min ølnål igen. Og for at hæfte den her ende, så vil jeg tage den igennem det her hul. Og så hæfte den på vrangsiden, så jeg går ind i hulen. Og får fat i min ølnål. Gennem hullet. Og trække tråden igennem. Og så vil jeg vende min hue. Så vil jeg stramme til. Og så vil jeg fæste den her på indersiden af hulen, så man ikke kan sætte den. Og det gør jeg bare ved at sy den igennem, men i stedet for at sy hele tråden igennem, så tager jeg ølnålen ind i den her løkke 2 gange, sådan her, og strammer til. Sådan. Og så vil jeg gøre det igen. Sy tråden lidt igennem nogle forskellige masker. Og igen lave den, hvor man tager den nærmest igennem. Og tager tråden ind i den 2 gange. Og stramme godt. Så vil jeg tage tråden af ølnålen af. Og lave en almindelig knude. Og stramme godt. Så kan jeg bare bryde garnet. Og så er den tråd hæftet. Og når man så vender hovedet ud, så er den flot lukket af her. Så skal man bare hæfte den sidste tråd. Og det der er vigtigt, det er, at når man skal hæfte den her, så skal man ikke gøre det på det, der vil være indersiden. For når man skal have huen på, så skal man jo lave en ombukkant. Så hvis man hæfter den på den her side, så vil den jo synes. Så man skal faktisk hæfte den på den her side. Så når man har huen på, så kan man ikke sætte den. Og det gør jeg bare ved at bruge ølnålen igen. Og lave en knude her på den her side. Og så er huen færdig.